Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra FitFlop. Her er fat i en rigtig lækker skinsandal, lavet med den samme bund, som vi kender, men her er den skinbelagt hele vejen rundt med sort glat skin. Remmen er også lavet af skin, og det indvendige her er også lavet i skin. Den har to store brede remme, der er krydset over, eller lavet sådan en knude på. Det ser ret flot ud, og så rummer den også godt i bredden og har et godt hold på foden. Der reguleres på bagspinden her bagpå. Sålen er jo den gode med den røde cirkel, der hedder Micro Wobble Board, som er en god plateausål, der er formet således, at vægten fordeles, så man ikke bliver så træt i fødder og ben af at gå i dem længe. Den er let, der er gummi nederst, og den er lavet med stødabsorberende såler. Husk, at den er lidt bred i det og stor i størrelsen. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.